Ladies and gentlemen, welcome aboard Diamond Air Express. Hej og velkommen i Dax Pilot Lounge. Nu har corona jo igen lukket det hele ned, så der sker jo ikke så meget aktivitet i MD-80 flysimulatoren. Men jeg er så heldig, at jeg har en gammel optagelse til at lægge på min harddisk, som jeg nu har fået taget mig sammen til at få redigeret. Det er Jesper og Victor, der er på besøg en aften, hvor vi hygger os. Turen den går fra Frankfurt med Jesper i kaptajnsiden og Victor, som der ikke normalt flyver 737, er under oplæring på MD-80'eren, så derfor så er der rigeligt at se til. Og vi kommer op til Innsbruck, der er overskyet og flyver ned gennem skyen, og så lander Jesper den manuelt. Skal vi ikke prøve at se det? Du er right. FU, left and right, boss, which is on. Hvad er hvad? Siger en gang her, right main and control pump, right? Or main? Right. Det må være on. Right. On. Og start pump switch off. Start pump switch off. Two. Ground. Jeg kan lige kalde op til ground. Det er da bare ja. Der. Cockpit to ground. Ground to cockpit. You may disconnect ground power, please. Disconnect ground power. Ja, den der. Ground power disconnect. Tiller og hoveder og rager. Tak skal du. Thank you very much. We will we'll return when ready for disconnect. Har vi aircondition på? Det har vi ikke. Nej, ikke. Den mindre den er. Den der så lå den ned der. Ja, ned på aircondition kugler. Nå, det var aircondition udefra. Det har vi ikke. Nej, det har vi ikke. Godt så. Ja, jeg kan sætte lige noget luft på, fordi vi har en slot. Det var dejligt. Når du sagde 14, hvad har du? Hvad har du af højde? Hvad har du valgt af højde? Hvad står der her? 14.000. Ah, der er en vej. Fordi det spor, du synes, er klamt. Flight level 310. Ja, for hvad har I? 55, ikke? Og I take-off, og I 66. 16.000. Take-off, ikke? Ja, det er nok plads med 55. Ja, 55.3. Ja. Så hvad var det? Det var lige 120, ikke? Ja, der er 55. 120 er nautisk min, ikke? 210. Var det 210 nautisk min? Nej, vent lige en ving. Var det ikke 120? Det var 210. Var 210 nautisk min? Yes. Så skal du 72. 65, komma. Hvad skal jeg sige, du? Så skal vi i en flight level på 270. Er det rigtigt? Ja. Ja. Lad os lige se en gang. Kan du confirm 55.3 i gross weight. Fuel 3,9 tons. 55.3, ja. Fuel 3,9 tons manual. Zero fuel weight 51.4. Final thrust 1. Cost index 50. Vil du have det lavere eller højere, tror du? Hvad for noget? Cost index. Skal vi gøre det lidt lavere eller lidt højere? Eller er det kontur? Hvad for noget snakker du om? Cost index. Nå, cost index. Nå, det skal... Når du taster idolving, idolving, højving, højving. Den står jo her som som long range. Frankfurt. Great circle distance, ground distance 337, air distance 248, great circle distance 200. Hvad vil du have? Hvad vil du i? Idolving. Ja, det ser bedre ud. Så tager vi en Delta Kilo Bravo 2 Golf Departure. Next page. Det vil sige, vi tager ud venstre vej. Ja. Og så går vi op i
Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad Nitia Time er her, men vi sætter den bare direkte til... Ja, hvorfor kan jeg ikke se den her? Det er fordi, du har slukket din flight director. Åh, ja. Flight director på der. Ups. Så ser vi op i... Der skal jeg ikke skidt. Der, sådan her. Op i 200, og hvad var det? 270? Ja. Ja. Og den er selected in the box. Ja. Godt så. Skal vi sætte den på 251? Ja. Det skal jeg nok gøre. Det går du bare. Må jeg gerne. Så der. Så går vi ud. Og følger vores departure ud og op til flat 270, og så vi er Langbro, og så Nordkørselrejsen. Fjuleren. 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 Ikke til. Jeg foreslår selv... Jeg laver lige en generator til det her off, der så laver vi starter, vi tjekker vi... After start, engine select off. Engine select off. Ja. Air condition supervisor in auto. Ground clear. Electrical system check and set. Checked. Galley power, power switch on. Is coming on. Der. Og airfoil engine anti-ice set. Ja, den er 0, den siger 0 grader, og dukpunktet er omkring 4, så skal vi tage dem på for en sikkerheds skyld, ikke? Det går så, godt, så lader vi dem varme op nu her. Ja. Engine... PLU-X-feed-valve levels, skal det være on, når vi har anti-ice på? Ja, når vi har anti-ice på? Ja, tænker jeg, skal det ikke det, eller hvad? Eller skal det være off? Off, off, ja. Jeg skal bare huske, I skal ikke starte med engine og airfoil eller anti-ice. I kan godt have på nu indtil I kommer ud til start. Indtil take-off. Ja, præcis, ja. Fordi så er det kraft fra motoren, og du kan heller ikke lave en autotrottle på en anden. Nå nej, det er rigtigt. Det slås vi med sidste gang. Hydraulic system check. High and on. High and on. Er der hydraulic på? Ja, det er der. Jeg skal lige have det hele på. Det hele på? Ja, on. Airfoil print, ja. Er nu, så må der være, er nogen 10 air to the panel. Check. Og det må være... Der er parking brake on, og airfoil ice pressure er pænt. Ja, nej, jamen, det er, ja, det er abnormal tryk, men det er fordi, der er så lavt tryk på, så den her diskret. Der kommer på, det kommer ind, når der kommer tryk på motoren. Okay. Har jeg lært. Hvad? Sådan. Så er after check, after start checklist completed. Ja. Godt så. Så er der taxi. Ja, den tager vi lige om lidt. Jeg skal lige spænde den fast her en gang. Ups. Sådan, karne sådan. Mm-hmm. Yes, okay. Godt, jamen så kan vi jo godt begynde småt ja, det kan. Taxi. Det kan. Jamen, jeg laver straks en flight control check coming up. Skal jeg gøre det? Nej, det gør jeg det. Okay. Så siger vi. Op. Down. Rotter. Jeg trækker den lidt frem her. Ups, sådan her. Det skal også på nogen, ikke? Spoiler lever. Left rotter. Right rotter. Ja, spoiler. Check. Spoiler, lever arm. Flaps 15. Flaps 15. Please. And... Flaps 15. Yes, done. Dankeschön.
nav track, vertical speed, descent. Flaps 15. Flaps 15, check. And... take off. Yep. Check. Yeah, I'm doing it. Yeah. And brakes are released. Oh, der er fri bane over for her. And clear left. Clear left. Kørt den der igen. Ja. Super. Du skal lige dreje lidt til venstre. Venstre? Nå, det er, det er fordi, du er på vej derovre. Nå. Nej, nej. Højre min ord. Sådan der. Ja. Nu kører vi lige på stranden. Åh, oh, der er klart. Nå, nå, ingen taxi der. Nej. Venstre police on. Og ja, positionslejtor. Ja, ja. Så kører jeg ned til højre eller venstre her via Rødner, tror jeg. Eller, ja. Nej, jeg kører lige ud, og så næste via Alfa, ikke den her? Golf Alfa. Og så ned til tæmpe dernede. Der. Vil du skrue, vil du dæmme lyset lige en smule der? På Raffi, hvor kom det hen? Der. Er det dem der? Tak skal du. Ja tak. Bare dreje lidt noget af. I, ja, sådan der. Perfekt. Ja, clear lift. Hvad? Var der noget kaffe, eller skal man bare sidde her? Ja, det er der, man. Okay, tak. Hvordan er det? Clear right. Clear right. Check left. Approved. Cabin door closed. Thank you. Tak for det. Cabin crew, prepare for take off, please. Yeah, yay, endelig afsted. Kom for dig. Ja, tak. Åh, oh, dankeschön. Skal du have? Skal du have? Ja, tak skal de have. Kaptajn, kaptajn. Dankeschön, yes, yes. Nå, skal vi smide airfoil og ikke nice? Så det er. Ja, lige et øjeblik. Dankeschön. Skal jeg være der. Coffee. Thank you, madam. Airfoil ATRs, left system and right system. Yes, up. And engine. Og engine. Ja, tak. Nedover. Sådan der. Hvad er det? Jeg sætter luft lige her på. Ja, tak. Okay. Tak for det. Sådan der. Og... vil du kan lade op og sige, at vi er klar til takeoff? Yes. Træk så. Hvad tænker du på til R2-trip? Ja, R2-trip. Okay, ja, det kan du sagt. Hvad er det for en af dem? Det er den der? Det er, nej, den her. Om på perfect. Så tager jeg frem. Så den frem. Kom af. Okay. Så bare når vi er ved holding point, så siger vi ready for departure. Ja, ja. Prøv at gå. Der kom sgu lige pludselig med. Ja, så var der heldig. Jamen, det var andet, end before take-off checklist. Before take-off checklist, please. Og læg. Jeg skal lige snakke her. Ja. Er det ikke så meget? Hvad? Ja. Nå, det er... er det virker den dag? Ja, for fanden. Du kan snakke med Claus om det. Ja, ja. Du står heldig. Frankfurt Ground, Oscar Yankee, Uniform Romeo... nej, Diamond 1755. Er vi det? Ja. Nå, vi bruger ikke vores kalde. Nej, for fanden. Diamond 1755. Thank you. The ground, the Diamond 1755. Taxi to runway 25 right. Ja.
Og Frankfurt Tower, Diamond 1755, holding point altus. Over. Over Delta. Correction. 255 right, Delta. 255. Delta. Diamond Air 1-75, you're ready for takeoff. Cliffhead, to takeoff. And Diamond 1-75, we are ready for takeoff. Clear takeoff. And Zach, clear for takeoff. Jamen, Hansen. Is that ready for takeoff? Nå ja, vi er ready for takeoff. Nå ja, okay. Jeg kan ikke køre ind på banen, for at tjekke clear for takeoff. Diamond Air 1-75, you're clear for takeoff. Diamond 1-75, clear for takeoff. Fine, fine. Ja, takeoff. Before takeoff checklist. Before takeoff checklist, yes, just pre our takeoff alert the cabin, det har vi gjort. Yeah. Okay, FDAS flight deck access system, hvad fanden er det? Det er den her lås. Ja, yeah, døren til cockpit. Døren til låsen, okay. Yeah. Så er der FMS climb, sæt, det er den her, ikke? Den er her. Og hvad så er det der? Den er sat til climb også. Okay, godt så. Alone TA to panel, check. Checked. Der er ikke noget andet end rudder. Og så er der landing lights, den har tændt. Så er der flaps, that's, det har vi sat på 15. 15 and... Engine select to on. Yep. Den er på on, ikke? Armed, ja. Eller ground. Nej, den skal være på on. On? Jamen, hvad er det? Engine selector, hvad er det? Det er den der. Nå, den! Engine sync selector. Er det engine sync? Ja. Nej, engine. Hvad står der? Det er engine ignition. Den er on. Ja, den er on. Radar on. FMS. Runway update. Det har du klar. Cabin call complete. Before checklist check. Ja. Ja. Complete. Tag med. Kør. Ja. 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 Hør du mig lige sætte den der på. Kan du holde fingrene væk? Ikke sæt. Sæt an. Kom for helvede. Ikke før du vandede. Nå, okay, ja. Ja, men altså. Ja. Vi er clear and right. Clear right. Check. Hvornår vi er på banen, så siger du bare til, så tænder jeg for strobe light. Mm-hmm. Du kan bare tænde dem nu. Strobe light on. Clear left. Break. On. Ja. Yeah. Mm-hmm. Hvad er vores... Hvad er vores EPR? 100? Den er 193. 1,93. Den er også fra 193. Okay. Ja. Ja. Så er are you ready? Ready, Eddie. Super. Ja. Jeg smuler motoren op til 1,30. Ja. Og jeg timer den for fanden. Så den er... Ja. Hvad fanden? Ah, fuck. Lige meget. 49, siger den. Ja, det er fint. 49. Nå, okay. Hvad er tid? Hvad er klokken her? Jeg tager den her. Den er 50. 1950. Ja, okay. Det passer. Ja. Spoling op. Spoling op. Ja. Stabilized. Set. Take off thrust. Hvor jeg trykker det hen? Så trykker du outthrust. Outthrust? Op. Den der. Trykker du op. Ja. Og så sætter jeg claim. And bare... Nej. Fan. Hvad skal jeg trykke på? EPR. Ikke noget. Den er EPR take off. Clamp. Kalder du? Oh, sag. Skal vi gøre det her? Hold nu klart. Hold nu. Klart. Check. Ja. Det må være V1 lige om lidt, ikke? Mm. V1. Rotate. Post til klang. Gear op. Gear op. V2. Check. Ja, 400. Det er allerede hovedet. Farve så fint. Og kæft det godt. Let's speed. Check. Perform. Check.
Navigation. Flaps. Yeah, flaps up. Need high bumper. We have time. Hvordan fanden får jeg den resten af? Den skal trykkes ned og den skal trykkes ned. Ja. Out. Ja, venter lidt. Over. Man skal bare røres. Når man ikke ved, hvad man skal, så kan det jo være et problem. Det var en sikkerhed for, at du ikke kan slås slats op på den, når den var i luften. Ja, det måske. Andet du vil. Ja. Navigation igen. Nav track. Tankfrost. Ja, det er derfor en. Den der? Nej, det er den. Tankfrost. Check. Så er autopilot on. Autopilot on. Hands off. The weather in Innsbruck is pretty nice. It is clear skies. And almost no wind, and a temperature of around 0 degrees in grade. So we have beautiful clear skies with a lot of beautiful stars. We hope you have enjoyed this trip so far, and the beautiful service delivered by Melissa and her crew. Apologize once again for the delays, but that is beyond our hands. I will now turn on the seatbelt sign, so please return to your seats and keep your seatbelt fast until we are at the gate. We hope you enjoyed the flight and look forward to see you on another Diamond Bus flight. Enjoy your stay in Innsbruck and go. Coffee time. Og mine damer her, for dem der ikke forstod engelsk, velkommen ombord. Jamen, det er jo fra Frankfurt til Innsbruck, så jeg kan ikke tysk. Kan du? Eller østrigsk? Ja, ja. Så må du give den på tysk. Og så. Ja, jeg har sat en... jeg regner med 56 tons, eller hvad? Eller 57 tons. Hvor flot. Du ser, ja. 57? Ja. Nej, 56 tror jeg. 55. 66. Ej, ja. 58 nu. Ja, og den. Og så minus, vi har 5,4 tons, 2,5 tons. Hvad siger den der? Den siger 5,4 tons fuel. Så det er 2,5. Ja. Okay, 57 så. Yes. Eller 56. Ja, skal vi se. Skal vi tage en højere for en sikkerhedsbyg? Ja, så 57. Ja. Godt så. VRF, den hedder 133. Ja. Og det vil så sige, at det er 133 plus 5, det er 138. Og det vil så sige, at vi har en hastighed, der hedder 179 ved klien, og ved 11, 157 ved 15, 154 og 28, 144. Okay. Altitude. Want to go? Og det vil så sige, at vi går om. Ja. Så har vi ved 15, det vil så sige, ved 17. Flaps 15, ja, så lægter vi gerne. Ja, så lægter vi 100, og det vil sige, går vi 141. Ja. Okay. Så når jeg, hvis jeg kalder ikke over navn, ja. så lægter du flaps 15, og... Ja. Og så 141, ja. Ja, 141. Og så har vi en
flat flop på 150, ja. Slats ind 185, ja. Og clean 204. Ja. Godt så. Og du planlægger en landing med flap 28. 28, tror jeg, fordi nu er det jo, hvor lang er banen? Den er 2.000 meter. Ja, den hører godt, at du måske skulle tage en 45. Skal vi tage 45, så siger den 109. 129, så er det 134. Og så siger den ILS bane, okay. 26, den siger 111, 10. 111, 10. 111, 10. Ja. Det er på den, ikke? Hvad? Det er på den der, ikke? Ja. 111, 10. Og kursen er... Og kursen er hvad? 161. 161? Ja. Ja. Efter 30%, så har vi Algoi og Victor's til... Hvad er så? Ja, til ILS. 26. Helvede. Hej Melissa. Hej smukke unge kvinde. Kan jeg ikke lige få en cola? Skal du have noget? Ja, skal jeg cola? To colaer og en lille gang snacky snacky, hvis du har mere tilbage. Snacky snacky. Jeg skal give dig snacky snacky. Jamen, det lyder godt. Nu vil jeg tak, skal du have nogle skat. Så kan vi lige åbne døren her. Godt tak. Hej Melissa, tak du søske. Det er så dejligt. Det er sendt checklist, eller hvad? Ja. Ice protection. Nej, du sendt checklist. Okay. Ice protection full heat. Sæt. Vil du gerne have noget ice protection på? Ja, det vil jeg faktisk gerne, og jeg vil også gerne have noget full heat på der. Ja. Okay. Og du vil også gerne have ice protection på? Airfoil eller på engine? Begge dele. Så er der windshield antifog, det er sat. Fuel tanks, pumps as required, det er sat. Ja. Fuel heat, switch off, siger den. Nej, så tager vi den af. Fuel heat, ja. Ja, af. Off. Er de af? Ja. Vi kører den til. Vi kører på til, så vi slukker selv efter. Nå, de er on. Så kan ikke det selv af, vi slukker selv efter. Jeg tager okay. Det tager 5 minutter eller sådan. Okay. Seatbelt switch on. On. Er det on? Ja. Ja. Seatbelt switch, engine, hydraulic pumps, er det right? On. High. High and on. Eller on, ja. Yes. Landing data briefing complete. Ladies and gentlemen, for your continued safety, flight attendants will now walk through the cabin to secure proximity. We are collecting all service items, newspapers, headsets, any other items you wish to discard or may not be taking off the aircraft with you. Det ser sådan der ud. Skal du bare se. Det er intro, og det er localized. Det er den der, der kommer ind her. Ja. Skal se. Og den hedder 255, den hedder 255 der. Og du starter faktisk her. Mm-hmm. I
i 9500 fod, og så fortsætter du hen, og så får vi 18 DMI, så er du ved punktet, hvor du skal beslutte dig for, om du kan gå igen. Okay. Eller nej, det er det faktisk ikke, det her, men det er FMI, hvad den hedder, FI, eller hvad den hedder, hvad den hedder, det der med firkanten, der er faktisk lige med 10 sekunder. Og så har vi en guide på 3,8. Ja, 3,8. Og så kan du se her, så ser det sådan ud, og airport elevation er, det er lige her, airport elevation, den er 1893, det er 1900. Hvor går den ind? 1900 fod. Hvor er det henne? Skal vi se, hvor er det henne? Ja, skal vi se, hvor det er. Ja, 40 descents after DME 1X, 18.2 of Osberg 19. 410 fod. Kan autos min. Så, 9500 emission. Det er 9500 fod, helt frem til 18 mil ude, ja. Og så går vi simpelthen ned med en 3,8 på bergsko. Ja. Ice protection, right ice protection temperature low. Right ice protection. Okay, og det må være vores motor. Nå. Hvor kommer den hen? Den, det er fordi I kører i idle. Hvad? Nok fordi I kører i idle. Ja, det tænker jeg. Skal den bare være sat på stadig? Minus 2 grader? Ja, det tror jeg. Det er i 10.200 fod. Vi er faktisk... har du sat den til 9.500 fod? Ja. Eller 9.000 har jeg sat den til. Hvad er det ved? Og så siger vi... Hvorfor 9.000? Er der 9.000? Den kan ikke gå i halve. Okay. Eller hvad? Nej, det kan den. Det kan den ikke. Så tager vi bare 9.000. FMS, speeds, main air level. Nav track. Vi tjekker lige for en sikkerhedsgud på os. Fuck. Er du? Ja. Hvad siger du? 57, det passer fint med 57. Det er ikke så sjovt. Ja, tak til dig. Nav track. Og giver du et, hvad siger du fra den der, eller hvad? Hvad er det nu? Hvad det var for din DME? Ja. Om det er ILS'en, eller hvad det er? Ja, det er ILS'en. ILS'en, den tager fra. Ja, DME, skal jeg bare se. Hvad den hedder? Altså, den der for 9500, det er RTT NDB'en. Og det er NDB'en? Det er NDB'en, RTT. Ja. Og det er den, vi flyver ind til lige om lidt. Den har vi ikke sat op her, kan jeg se. Ja, det kan jeg se. Skal vi gå ind og... RTT, ja. Den skal du faktisk fange nu. Ja, RTT. Romeo, kan det? Som en punkt? Nå ja. Det kan det. Lakes. Fik du den? Ja. Nu skal vi så tænke på, om vi flyver alt for hurtigt. Ja, så vi, hvad siger der speed? Jeg tager en speed select. Faktisk helt lige 210 fod, eller 210. Speed select. Speed select. Altså, ifølge den her, så er det 111. Er det rigtigt? 111, ja. Ja. Og mine er her. Det er... Altså... 20.37.
20-37. Jamen, banen er i midten. Nå, ja. Til at skrue. Ej, for satan. Det er jorden her. Hvad er du? 20-37. Hvad er du? Det er aldrig godt. Ej, har du set tykken, hvor stærk? Vi har... Det er 9600, du skal op. Sådan der, nu er du på track igen. Mm-hmm. Så skal du bare, og det er 180, det passer. Så skal vi bare ind i... Ja. Lad os prøve din... Nu kommer jeg over et light slow. Ja. Minimum. Manual. Landing checklist. Landing checklist. Engine selector on. Gear down. Gear down. Allerede. Lav dig has. Så har vi cabin pressure as required på overlevelseren. Sådan der. Spoiler. Flaps lidt. Land. Du siger til, når du vil have flere flaps. Flaps 28. 28. Du har altså bjerg lige foran os. Ja. Ladies and gentlemen, please steer tray tables, return your seats to their upright position, and fasten your seat belts. We will be landing shortly. Thank you. ILS. ILS. Select ILS. Autopilot. Hvad er det henne? Den der? Mm. Og hvad mere? Autoland, eller hvad? Nej, nej, det kan den ikke. Er den ja, ja. Set go around altitude. Hvad skal jeg gøre? Set go around altitude. Åh ja, det var jo... Hvad fanden var det? Det er Mr. Goat. 155. Go around. Der er ikke noget, der hedder sig. 9500. Så siger 10.000. Den er for høj, den er for høj. Det var 14.000. Se det her. Ja. Har du banen? Ikke endnu. Jamen, du ligger også lidt til højre og venstre for. Ja, det ved jeg godt. Men jeg kommer ind til den, jeg kan se den på displayet. Ja, og jeg har rimelig frit syn. Ja, hvor meget vi blev enige om. Du har altså, du ligger lidt lavt i hastigheden. Ja, jeg kan godt se det. Men den siger også 100 og... Nu ser den 133. Den er... 28, 144. Ja. Det er fint. Perfekt. Ja, men det er fint nok. Vi ligger faktisk lige på. Yes. Ja, lige på. Jamen, vi ligger faktisk der, som vi skal. Ja. Landing lights on, please. Landing lights on. Landing checklist for en sikker skyld. Kan vi lige tage den? Landing checklist, den har vi taget. Ja, kan vi tage den igen? Ja, engine selector, on. Landing gear, down. Tre green, yes. Cabin pressurization as required. Spoiler level armed. Flaps and slats, ja, det er sat. TAI, TAP, hvad helvede er det? Go around. Go around, ja. Tæt på, tæt til go around. Ja. Ja. Wing level and nose,
X. Nå, er det er lyset. Ja. Og annoncerer til panel. Check. Ja. Rotter, ja. Den er fin nok. Ja. Before landings, check this complete. Thank you. And runway. Lidt smule til venstre. Ja, kan se runway sign. Kan du det? Yep. I have the rapid lights. Hvor fanden har du den henne? Jeg har rapid. Jeg har kanin. Kanin? Ja. Hvor skal du den? Ja. I'm runway inside. Har han lige den ned, eller hvad? Ja, ja. Du siger selv, at det er full flaps, ikke? Ja, full flaps, please. Nå, du må have det. Vi havde det, sgu. Ja, sådan, ja. Vi havde full flaps. Hvad får de? Så skal vi have 100, 133, 135. Mm. Det er 138 i hastighed. Ja. Over threshold. Yes. And, og så skal jeg kalde... 2500, der kommer den der. 25, ja. Og vi skal minimum var 2.700, ja, 2.000. 2.034. Okay. Ja, ja. Hvor fanden ser du det? Nå, drag, den, drag, er det dernede? Ja. Ah, ja, ja. Hvad kunne der have mere? Fuldflat, det er fint, det er den der, men det er den der. Og den er? Minimum landing. Contact land. Du ligger lidt... Lidt højt, ja. Men det går nok. Det går sgu. Hvad siger... Den er da fin. Mm-hmm. Windcheck. Ingen vind, okay. Hvad skal jeg sige? Windcheck. Der var ikke noget vind. Okay, windcheck. Ja. Nå, det er klar til en god landing her. Du ligger lidt til venstre. Ja, godt til. Det er fint. Nej, men jeg kommer ind der. Okay. Så kommer der. Se fint ud. Det er lidt højt. Ja, det kommer. 5 minutes. And stabilized. 400. 300. Det ser flot ud. Ja. Og så tager vi lige og... 200. Det er lidt til højre. Ja. 100. Og så har vi 50. 50. 40. 30, 20, 10. Touchdown. Du kalder speed break. Ikke endnu. Hvad sagde du? Nå, hvad ikke det, du sagde? Nej, speed break. Ja. Reverse green. Nå, speed break. Var det den, du sagde? Ja, den er oppe. Ja. Du skal kalde alle de ting, der sker jo. For fanden. Ja, du sagde speed break, så giver jeg ikke dig speed break. Det var ikke klar. Speed break, du tog reverse. Ja. Du skal ikke tage det af. 60. Jeg er ikke vant til at flytte op. Og så kører vi over til højre. Bremse lidt her. Whoop. Clean up. Clean up. Er det flaps og sådan noget? Ja. Nå, er du det der? Sådan der. Hold kæft, det kaos, mand. Ja, det siger du ikke. Den der, ja. Der. Og I er captains puppy. Ja. Så godt, cykle ind igen. After landing, spoilers retracted, flaps that's extended, APU was required. Skal vi tænde af APU? On behalf of this crew and for all of us at Giant, det er koldt andet, der slår det, det began. We appreciate your business and look forward to seeing you again soon on another Giant Air Express flight in the future. Enjoy the rest of your day. Lift engine, guys. Hold on. Startet den, ikke? Den kan jeg se det henne. Den er startet. Den er her. Kan du se op der? Ja. Den kommer der. Den kommer der, som starter. Hvorhen kan jeg se den? Den kommer også der. Nå, den er på vej op, eller? Ja, godt nok. Ja. Okay. Ikke nu. Så. Sådan der. Engine ignition. Engine ignition. Ja. Off.
Og P2 Heat Protection, den har vi taget fra. Bandit Lights, den tager vi lige, når vi kører ind. Radar standby. Ja. Og after landing checklist complete. Ja, jeg holder lige runderen på. Ja, ja. Og jeg tager lige power på. Jeg gør det. Sådan. Det hopper lidt. Har vi smækket det? Har du punkteret næsen? Ja, jeg tror jeg ikke lige helt, hvad der er, der driller den. Den gør det ved mange landingsbaner, men det er fordi, den ikke er helt enig med master og så de der slaver, der kører. Godt tænke, hvis det er det. Ja. Men jeg vil gerne lige have holdt næsen lidt, og så når vi sætter næsen, når vi kører reverse på den her maskine. Ah, der er nogle piloter, de sætter faktisk reverse, inden de sætter flyet på banen. Hvor er MD'er? Ja, har du ikke set billeder af det på nettet? Nej. Det ser vi helt ud. Det er vildt. Der står ellers i... Med, jeg ved heller ikke helt, om du kan på det for de nyere modeller. Jeg ved ikke, om de har lavet et eller andet... Ja. Der er sgu billeder derude, hvor der er sådan... Er det 30 fod over landingsbanen, eller sådan noget. Og han på vej ind, og så er der bare fuld reverse på. Så vil man gerne have den sat. Ja, så. Der kommer ind lidt hot der, så vi tager lige en. Ja, hold da kæft. Ja. Og standby. Er det her, du vil holde? Ja, jeg tror, jeg kører ind her. Nå, okay. Okay. Taxi. Land knife off. Ja, det ændrer sig op. Og anti-collision. Nej, ikke nu for sig. Men ikke, og alle de andre flot og mig selv. Det vil så sige, den der, og den der, den der indtil der. Den der beslag, den er okay. Ja, ja. Du må gerne lukke højre motor, venstre motor. Må jeg lukke venstre motor? Ja. Ja, tak. Parking brake. Parking brakes. Is on. Nu gør jeg det ind. Ja, det gør jeg på parking brakes. Og højre motor? Ja, du lukker bare. Ja. Og intercollision off. Og position er stadig på. Vi kan se os. Brake effect. Hold nu kæft, mand. Åh, satan. Cockpit to ground. Ground to cockpit. Yes, hello. Can we get... Can we get ground power one, please, and some heat, yeah? You get external power is connected, and you got the air condition unit connected. Thank you, sir. We don't have the ground power light on. Kommer der. Tabet. Dear pilot, tabet. See if you have a problem. det ved jeg godt, hvorfor. Ah. Det er fordi, vi har haft det hele genstart, så ikke connected herhen. Ja. Godt så. Så lige et øjeblik. Lige et øjeblik. Ground to cockpit. Yes, go ahead. And connecting go ahead. Connecting AC power. And connecting air condition unit. Thank you, sir. Nah. Oh, yeah.